Hun inviterer dig kun op for at massere hendes fødder. Når jeg har været forbi og flæk hende som pistagenødder. Hun ringede til mig og sagde, at jeg kunne lige så godt hoppe ned i bilen og lige kigge forbi og butt naked ud i badet og weed it up. Runza kappa 23 fik hende til at give det nu. Kommer lige fra Georgia, gør det efter bogen, man. Sipper som en bowler, knæpper som en grown man. Se dem knæk sammen, når vi har sex sammen. De ligesom væsketøj, bare begynder at lægge sammen. Hun gider ikke veninder, hun bliver derhjemme og chiller. Hun ligger i min t-shirt og dufter til et nigga. Hvis sex det var ærlighed, ville jeg være sandhed. Op på de laner, giv dem modsatte af ned. Giv dem noget, giv dem noget. Baby, ja, jeg bliver ved og ved. Vi gør det til det mixtape. Modsat det er ned. Giv den nu. Giv den nu. Giv den nu. Giv den nu. Mixtape.